hive, så skal du selvfølgelig kunne, påchoppe den. Og så selvfølgelig hive. Og den måde, du skal have din foot position på, det selvom det ser lidt mongolsk ud, så foretrækker jeg selvfølgelig sådan her. Helt skråt på grund af, at hvis du har den sådan her, og du har flippet, så skal du til at have den udenom bordet igen. Og det er derfor, den er så svær, men altså, hvis du bare har den sådan her, så skal du faktisk ikke tænke på det. Fordi så er din fod bare blevet stående sådan. Og den bagerste fod, den skal være her, så cirka lige midten af talen med tåen. Og så skal den bare følge stregen herude, så du kan gå for godt pop i den. Og så selvfølgelig skubbe den rundt.